Hvad var det, du sagde før, Astrid, som vi skulle have på video? Min bedste ven er min bedste lille søster. Oh. Er det hende der, der sidder ved siden af dig? Oh, sidder I på samme stol? Ja. Kan I godt være på en stol? Ja, fordi jeg er så tyk. Det lige vil have en kæmpe stor præst. En kæmpe stor hvad? Præst. Nå. No.